Velkommen til Danmarks største sprogcamp, der arrangeres af Hjørring Gymnasium og Aalborg Universitet. Her vil du møde undervisere og studerende fra Aalborg, Aarhus og Syddansk Universitet, tolke fra Translatørforeningen og Europakommissionen, samt repræsentanter fra internationale virksomheder. I løbet af campen vil du få mulighed for at øve dig i at bruge det talte sprog i forskellige autentiske situationer og dermed forbedre dine mundtlige sprogfærdigheder. Campen er et nationalt arrangement og afholdes for hele landets gymnasier. På campen arbejder du i workshops med et af følgende sprog. Du kan som 3. G'er frit vælge mellem et af dine sprog, hvorimod du som 2. G'er og 2. HF'er kan deltage i et af dine fortsættersprog. Weekenden byder også på mange andre forskellige aktiviteter. Campen slutter med en stor sprogmesse. Her præsenterer hvert sprog en international virksomhed på fremmedsproget. Præsentationerne bliver bedømt af et dommerpanel, og der er flotte præmier på højkant fra campens sponsorer.